Aalborg kunne have lukket Aarhus lukket kvartfinalserien mod Rungsted Sejr Capital i aften her i Sparkassen i Danmark Is Arena. Men det starter godt for Rungsted, som kommer foran 1-0 allerede efter 2 minutter spil. Her var det Frederik Bjerrum, der lagde puken ind til scoring. Ikke flere scoringer i første periode, heller ikke nogen i anden. Og i slutningen af tredje periode, der tager Graf Murray, coach hos Aalborg, altså sin keeper Georg Sørensen, ud. Og det giver altså en mulighed her til Lukas Andersen til at lukke og slukke. Rungsted vinder en smule overraskende med 2-0 i Aalborg og tvinger altså kamp 6 frem tirsdag aften i Hørsholm. Men følg med på de sociale medier over på hjemmesiden, og kampen, den kan som altid ses på TV2.